Man skal bare slappe af. Ja. Disintegrated like my last fellow human. Please focus on red neurons. Du er kommet ind i hjernen jo. Ja. I neuronerne. Og så skal du fokusere på de der røde neuroner. Med den her dipedut. Okay. Og så kommer jeg fandme videre. Ej, hvor sjovt. Ja, så skal du ramme den prik med nogle... Ja, de emner, der kommer ikke nogen emner imod dig. Hologram program activated. Det var en musik. Hvorfor ikke? Jeg synes ikke, at jeg får den... Hvordan skal jeg aktivere den? Jeg synes ikke, jeg har nogen rød felt, jeg kan kigge på. Men er der ikke et andet felt, et startfelt, eller... Jamen, den er anden, det hele kører derinde nu. Ja, hvad går det ud på? Hvad går ud på, når jeg med det hele derinde? Jamen, jeg skal jo køre. Og jeg skal jo styre ind igennem sådan en labyrint. Ja, det er det. Nå ja, det var det. Jeg troede, jeg skulle skyde noget andet ned. Nej, du skal ikke skyde en skid. Nå, det er meget sjovt. Ja, det er sgu flot, hva'? Ja, det er meget sjovt, ikke? Jo. Nej, jeg sagde ikke, og så kan jeg kigge til siderne, og jeg kan kigge rundt. Og se, hvad der sker lige gennem sidevinduerne. Virker det? Ja. Kan du få det til at køre? Ja, det kører på fuld skrue. Jamen, er der ikke noget med, at du skal ramme den labyrint ramme? Ja, det ved jeg ikke. Jeg kigger bare ud. I am Mundo. I hope you enjoyed the trip. Follow me and continue the journey with more sensation in your store. See you soon.